Dear, so showed me Toffifee, so showed me Toffifee. Hvis vi kigger her, så kan vi se, den yderste skal er lavet af dejlig så blød karamel. Dejlig så blødagtigt. Dernæst kommer der simpelthen en hasselnød ned i, og så er det lige, det sker. Oh, nej. Og så bliver den simpelthen fyldt op med blød nougat. Ikke nok med det, så kommer der lige en lille fin klat mørk chokolade her på toppen. Hvilket lige giver den sidste finish. Goddag, og velkommen til i dag. Vi skal i dag være ulækre. Vi har simpelthen investeret i ikke mindre end to pakker og ikke mindre end to pakker Toffifee fra Tyskland. 30 styks, altså i alt. Det er dem, skal vi sidde og æde her, så vi skal se, om der er kæde. Mange. Mange, ja. Eller tis. Ja, okay. Men ved du hvad, jeg tror bare, du trækker tiden ud. Jeg tror også. Skal vi ikke prøve for at komme i gang? Nå, så tror jeg lige, at jeg vil trække noget. Det bliver den her. Det var jeg overrasket over. Det bliver begge to. Ja, okay, men jeg starter med den her. Nå, jeg starter med den. Ej, så nu åbner jeg altså her. Vi laver lige en lille flytning her. Det er fint. Det er fint, ja. Så kan vi heller ikke brække os på hinanden. Nutella. Okay, skal vi ikke... Jeg kunne egentlig... Skal vi lige presse noget af flæk? Ja, det kan vi godt. Det er så sjovt med Toffifee, så sjovt med Toffifee. Så er vi tilbage her fra halvlejen, og vi har stadig one to go, som man siger. Ja, lige til hver daller, eller... 5 ligger ned, så vi er 30. Det er, ja. Hvis vi kan. Bow, bow!
1, 2, 3, 4. Jeg fik første udløsning, eller... Nå. 1, 2, 3... Toffifee, så sjovt med Toffifee.